Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Hvad laver du, Mathias? Du har efter en idé. Har du noget i tankerne, eller? Jeg har noget. Hvad? Stikdås med en batteridrev. Hvorfor skulle det blive godt? Fordi at, så kan du oplade på farten. Hvis der ikke er nogen stikkontakt i nærheden. Det kan sgu da godt være det. Du er meget smart. Skulle du snakke med Jonas fra Sebbe Vest Ishøj? Jeg så på nettet, at du havde et lagerlokale til leje. Prøv at se her. Se. Det er fest med en fredag, ikke? Hjemme til Niklas. Så går vi op på Niklas værelse, kommer hende. Så, det er lidt for privat, det er lige meget. Hvad sker der? Nej, hvorfor går den i sort? Nej, hvad laver den? Hvad sker der? Nej, bare rolig. Jeg har sådan et stik, der hedder PowerGo. Jeg fik det i min far i går. Der er ikke nogen stikkontakt. Jamen, det er jo batteriladet strømstik. Sådan strøm. Den kører på strøm, eller den kører på batterier. Det er totalt smart. Jeg lige har fået et produkt af min far. Okay. Magnus har det. Han lånte det lige, og han synes, det var mega fedt. Magnus, skulle du lige aflevere mit... Nå, han kommer der. Tak for nu. Jamen, så tak. Du skulle lige se det. Altså, den virker. Det er du sikker på, eller? Det er mega smart, altså. Jeg brugte det i går, og jeg behøver ikke at bruge noget stik. Tænder lige for den, så. Fedt. Sådan, så kører den igen. Der er ellers en chick, du har fundet der på. Ja, hun er så meget lækker. Ja. Men altså, det er jo bare et mega fedt produkt, altså. Det er altså sådan en batteridrevet stikdås. Du kan den med over alt det, du kan sidde, hvis du skal i skoven og i telt med familien, altså. Og du skal på computeren, skal et eller andet, jeg ved ikke, odds eller et eller andet, jeg ved ikke. Så kan du gøre det der. Det er skide smart. Du kan tjekke Facebook, du kan gøre alt det, det er en perfekt opfindelse. Der er ikke så meget mere at sige om. Det er et fantastisk produkt. Jeg synes, det så kan gennemtænke. Det er et fedt produkt. En gang, da jeg var på festivalen, og sammen med mine kammerater, så havde vi drukket os hamrende stive, og min mobil den var løbet helt tør for strøm. Og jeg kan jo selvfølgelig ikke få noget strøm midt ude på en festival, fordi der er ikke nogen stikkontakter. Så går jeg sådan lidt rundt og leder efter nogle stikkontakter, hvordan jeg kan få strøm. Så ser jeg så en mand, som der står med den PowerGo i hånden, og så går jeg selvfølgelig hen og spørger, om jeg må låne den. Og den virker. Det var fandme en god oplevelse. Det kom jo bare til mig. En dag, jeg blev spurgt, hvad vil du have med på Nødø? Jeg sagde computer. De sagde, hvordan vil du give strøm? Jeg sagde, kan man ikke få stikkontakter og batterier? De sagde nej. Så sad jeg en dag og kiggede på nogle stikkontakter og tænkte, skulle jeg ikke bare lave den selv? Det kom jo bare til mig.